Jeg vil gerne vise jer, hvordan vi kan bruge GitLab-SDU.dk til at få adgang til de opgaver, jeg har delt med jer i forbindelse med den her undervisning. Så det første, vi gør, det er at gå ind på GitLab-SDU.dk. I vil have fået tilsendt en mail med et link til lige præcis det sted inde på GitLab, I skal ind til. Jeg ser lige, om jeg kan finde det, jeg skal bruge herinde. Og der finder jeg først det repository, jeg skal bruge. Jeg har mange ting til at have ligget herinde. Til at starte med, vi kunne have en enkelt ting. Efterfølgende kan jeg selv lave flere. Men det repository, jeg vil have fat i, det er det her over. Og for at jeg kan få den ned, så skal jeg over her i den knap, der hedder clone. Og så skal jeg have fat i den, der hedder SSH. Og have kopieret den her del. Så nu er den kopieret. Det jeg så gør, det er, at jeg går ud i min stifinder, eller hvad det nu hedder, hvor jeg navigerer rundt med filer, så kan jeg sige højreklik og sige Open in Terminal. Det kan jeg, fordi jeg kører Linux. I Windows vil der være en, der hedder Open in Git Bash, eller noget af den stil, som I så kan vælge at anvende. Og det, jeg kan gøre herinde i mappen, det er, at jeg kan skrive git clone, og så kan jeg indsætte det link, vi havde fået fat i før. Og når jeg så beder programmet køre det, så kontakter git gitlab.sdu.dk og henter opgaverne ned. Og så kan jeg så se den på min egen computer. Så jeg kan sige, jeg går tilbage til folderen og se, at nu er der kommet en nyt bibliotek herinde. Går jeg ind i den, jamen, så ligger der en masse mapper med forskellige opgaver. Og det er nogle af de opgaver, I kommer til at se på i løbet af semesteret. Det er tekstfiler, man kan gå ind og åbne en af gangen. I vil sandsynligvis åbne det i MATLAB, fordi det er det, I skal bruge til at rette det med. Jeg tog bare et lidt mindre program til at åbne det med her. Sådan. Så det, jeg kan gøre nu, der. Jeg skal lige gå ind i mappen. Sådan der. Så kan jeg se, hvad der ligger herinde i mappen. Der er også en kommando, der hedder gitk, som jeg plejer at kalde med dash dash all. Hvor jeg så kan se, hvad er der sket af ændringer herinde. Og hvis der sker ændringer i filerne, så har jeg mulighed for at lægge dem ind i git, og derefter sende dem op på serveren. Så lad os prøve at lave nogle ændringer til bare en enkelt fil. Vi tager exercise 1. Så nu indsætter jeg bare lige en kommentar i den her linje. Gemmer filen og lukker editoren igen. Det jeg så kan gør ud fra git, at jeg kan skrive git GUI. Og så kan jeg få eller se, jamen, hvad mener git, der er ændret for nyligt eller i de her filer. Herover kan jeg se, hvad er der for nogle filer, der er blevet ændret. Hvis jeg vælger en af filerne herover, kan jeg se præcis, hvad der er ændret. Jeg kan se, der er indsat en linje her, fordi der står plus. Og så er der så, at der er en værdi, der skal returneres. Eller at man skal skrive den værdi, der skal returneres. Det er så den tekst, jeg har ændret. For at gemme den her ændring i git, så den kan blive sendt op til serveren, så skal jeg klikke på et lille symbol herover. Så kommer ned det, der hedder Stage Changes. Det er de ændringer, vi er klar til at sende ind i git. Og så kan jeg lave en kommentar til, hvad jeg har lavet en ændring af her. Så det er tilføjet en kommentar. Så kan jeg sige Commit. Og så er det simpelthen gemt lokalt her på maskinen. Det kan vi også se på her med git k. At nu er den her linje kommet til med tilføjet en kommentar. Men vi kan også se, at remote, altså gitlab.sdu.dk, der bliver markeret med det her remote origin master, den er ikke opdateret nu. Så det vi mangler, det er at tage vores ændringer og skubbe op på serveren, og det gør man ved at skrive git push. Og så fortæller Git os lidt om, hvad der er sket. Og så kan vi se, at nu den her markør, den er flyttet op til den nyeste commit, vi har lavet. Altså den her er tilføjet en kommentar. Så nu ligger den også op på,
på serveren. Og jeg kan faktisk prøve at åbne det her oppe på gitlab.uk. Så kan jeg få at se, hvad er det for nogle commits, der har været. Og der ligger den her med tilføjet en kommentar, vi lige har lavet nu. Og jeg kan se, at der er blevet tilføjet den her linje 11 med antallet af value til return. Så nu er den ændring, vi har lavet, den er kommet op på serveren her. Det, der er rigtig smart ved Git, det er, hvis man nu er flere, der arbejder på den samme stump software. Lad os lige se, om vi kan... Hvis vi nu siger, at der er en anden en, der også har arbejdet med det, med den samme opgave for eksempel, så kan det også ligge lokalt på deres maskine. Der kan jeg så lige indsætte en kommentar i en anden her. Så kan den ene bruger lave den her ændring igen med GitGUI, så får vi... jeg skal lige gå ind i mappen, inden jeg kan bruge GitGUI. Så kan jeg sige, at nu er der blevet lavet en ny kommentar i den. Og så inden jeg får skubbet det her op på serveren, eller jeg har godt skubbet op på serveren nu, så... Vi hopper der tilbage til den mappe, vi startede med at have ud. Den har kun skubbet den første ændring, vi lavede op på serveren. Den har ikke fået at vide, at der er sket noget nyt med den. Så hvis vi går ind i den her funktion og ser på test 2, så har vi ikke den her kommentar endnu. Og det kan være, at jeg får lyst til at lave en ny kommentar heroppe, altså ændre et eller andet. Så er gemt her. Og så skal jeg lige ind i den rigtige. Det var den her. Sådan der. Det er så lige den kommentar, vi har lavet nu. Så det kan jeg selvfølgelig også sige commit. Og det, der så er sket nu, det er, at bruger A, eller den første, vi har lavet, har lavet en ændring gemt lokalt på maskinen. Bruger B har også lavet en ændring lokalt på maskinen og gemt den der, og så skubber den ændring op på serveren. Hvis bruger A, som vi nu ser på, gerne vil tage den ændring, der er lavet der, og have delt den op på serveren, så får man ikke lov til det. Fordi GitLab ved, at jamen, der er nogle nyere ting på serveren, du ikke ved af, der er sket endnu. Så der skal man ind og sige git fetch. Og så kan vi prøve at se, at nu er historikken lidt ligesom delt op i to. Der er det, der er sket på serveren med den her nye kommentar med at funktionen returnerer 3. Og så er den kommentar, vi selv har lavet her, der er testet en funktion. Så nu er projektet egentlig på vej i to retninger, og det skal vi have rettet op på. I langt de fleste tilfælde, der er det nok at skrive git rebase og så origin master. Så vil den tage de ændringer, du har lavet lokalt på din maskine, og sætte efter de ændringer deroppe på serveren. Det kan vi prøve at se, hvordan det ser ud nu. Så nu er historikken ikke splittet op længere, men den er lavet det, vi kalder linear igen, altså en ændring efter hinanden. Og vi kan så slutte af med at skubbe det hele op på serveren. Og nu ligger begge ændringer op på serveren, og vi har faktisk været i stand til at arbejde sammen med andre, der er der også på Git. Lige for at vise, hvad der egentlig er lidt af muligheder med Git med henblik på variationsstyring. Jeg forventer ikke, at alt det her fungerer endnu, men hvis I efter i dag er i stand til at tage en opgave inden for Git og få den ned på jeres maskine, så er det rigtig godt.